Lokkeduen, lokalen, lokkeduen. Jeg er tatoveret. Nej, jo, nej, jo. Yeah. Skal vi lave foto igen? Et eller andet udfra. Velkommen til Hatten Rundt her på Kaleidoskop, og velkommen til seerne derhjemme. Må vi få spillerne på banen? Som I kan se, det samme affældige, gamle, uinteressante hold som altid, som vi skal prøve at tilbringe en lille stund sammen med. Og vi vil som altid starte med lige at varme spillerne op. Det er jo ældre folk, der kan gå galt med ledskade, hvis vi ikke varmer dem op. Så det vil vi gøre. Og vi vil starte med at varme dem op med en teknik, som vi kalder sceneskift. Claus, kom frem på scenen. Hvad laver du mest af arbejdet derhjemme? Du må godt være ærlig og sige ikke en skid. Okay. Ikke en skid. Ikke en skid. Men hvis du skulle lave noget, hvad ville du så? Spise is. Ja, det er daglig arbejde, husligt arbejde derhjemme, ikke? Det er, hvad vi mænd forstår ved husligt arbejde og spise is. Claus, vil du være sød og begynde at spise en is? Det der sker nu, det er, at jeg med jævne mellemrum fryser scenen og beder en ny spiller om at komme ind og flytte den til et helt andet sted, en helt ny situation. Frys! Niels. Ja, og den skulle så være, hvor meget værd, siger de? Ja, den er jo nok sine 200-300.000 værd. Men der mangler jo nogle takker på den. Ja, men se, det er netop det. Der mangler faktisk de takker, fordi de er blevet bidt af dronningens vagtmester. Det er dronningevagtmestermærket. Ja. Og det har jo været forsvundet i mange, mange hundrede år. Lad mig se, lad mig... Frys! Søren Østergaard. Ja, altså prøv lige at høre, drengene. Nu skal jeg synge duet, så det er jo ikke noget, at ene bare holder mikrofonen, vel? Altså, hjælp dog hinanden, mennesker. Hold den der, og så prøv en gang, og så brug kroppen lidt. Og så prøv at synge igen. Kom, en, af to, og en, to, tre, kom! Torben? Ja, se, hvis vi skal prøve at få et gruppebillede ud af det, så er det nok med vigtigt, at vi prøver at være lidt mere naturlige. Ja, ikke sådan på. Ja. Så, ja, prøv sådan bare. Jeg synes, at naturen så sådan glade ud, ikke? Sådan glade ud. Ja, sådan glade og sådan åbne, ikke? Åbne, Jan. Ja, sådan virkelig sådan. Jeg kan ikke se glad ud i dag. Prøv nu ad, ikke? Ja, sådan. Er jeg glad nok? Sådan her, ikke? Virkelig sådan. Ja. Kunne det ikke være sjovt, hvis man bare går et eller andet med armen? Nå, jo, selvfølgelig. Det er godt. Jeg trækker armen op, at sådan lidt humornagtigt. Ja, så er det helt med penge. Ja, og vi kører scenerne baglæns igen. Tilbage igennem scenerne. Okay. Ha' det godt. Så de fungerer ikke med det. Hvem har kameraet? Ja, det er jo det, der er spørgsmålet. Hvis vi står sådan med hænderne, kan vi jo ikke få noget billede. Hvor er kamerafingret? Det er jo sådan set mig, der skulle tænke. Jeg tror, jeg har glemt kameraet ud. Så må du skulle hente det. Jeg glemmer lige, hvor henter kameraet. Står her. Jeg henter det. Godt. Jeg henter det. Jeg ved ikke, hvordan det siger. 1, 2, 3 og 4. Jeg går ind i studiet og lytter, men altså sammen med mikrofonen. Er I klar? Jeg siger, værsgo, når jeg er der. Ja. Og så, se, vandmærket er jo noget helt specielt. Ja, det er jo for det er der slet ikke. Det er jo falsk. Det er jo falskneri. Svindler. Jeg afslører det. Det er sidste gang, jeg har talt med det. Ja, tak. Tak.
Og vi kaster ud i aftenens første sæd. Vil du se min smukke navle? Ja, tak. Nå, sædlen, ja. Sædlen hedder, vil du se min smukke navle? Claus, start den. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan komme over i en lidt anden stemning, måske lidt romantik, sentimentalitet? Landlov. Åh, hvor skønt. Endelig at mærke jorden under sine små fødder. Jo. Den er rigtig nok. Og så ind på kagen og stå og kigge efter piger. Nå. Her er jeg nede i det berømte kvarter, og alting kan ske. Store rotter. Her! Tatovør! Ja! Ja! Undskyld! Jeg har lige fået landlov. Jeg kunne godt tænke mig at blive tatoveret. Det skulle vel ikke være sådan, de kender en rigtig dygtig tatovør? Jeg er tatovør. Er du ikke tatovør? Hvor heldig kan man være! Jeg hedder Anna. Hvor skal du tatoveres? Ja, jeg ved ikke. Hvor er det? Må jeg selv vælge? Ja, ja. Boris, kom lige ind og hold ham. Jeg hedder Alfred. Jeg har sejlet. Jeg har været væk i månedsvis. Se, vi tager lige fat heromme, ikke? Boris! Jeg hedder Boris! Rolig, Boris, din slemme dreng. Jeg skal nok sige, at du skal tage fat. Hvad skal der stå? Der skal stå Karin Louise. Det er jo mig. Karin Louise. Hedder du ikke Anna? Jo, det er mit tattoo-navn. Karin Louise. Karin Louise. Du er kommet i land. Ja. Albert. Alfred. Jeg kom lige ud efter kvindet. Karin Louise. Det er meget flot. Hvor har du fået de krøller? Og du har aldrig hedder Albert. Nej. Og dog. Der var en, der kaldte mig Albert. Det er nat. I kælderen. Os to. Ja. Nu kan jeg huske det. Ja. Det er i kælderen. Cykelkælderen. Du sang en sang for mig. Ja. Det er rigtigt. Karin Louise, du er lige til at spise. Karin Louise, jeg tror jeg er forelsket i dig, forelsket i dig. Albert. Ja, tak. Tak, det er helt nu. Dengang var det lige ved at have noget med sædlen at gøre. Vi kaster os over en ny. Vi kan ikke se, hvad der står på den. Der står Ingrid og lillebror. Ingrid og lillebror. Der står Ingrid og lillebror, og den vil jeg kun lave på betingelse af, at vi kan lave den på en speciel måde. Fordi det er altså ikke sjovt at se de spillere som Ingrid og lillebror, vel? Søren Haug, vil du ikke være en digter fra et udenlandsk land? Som læser højt af en udenlandsk børnebog. Hvilket udenlandsk land, et eksotisk land, kunne I tænke jer? Og have en gæst, Albanien, har måske nogle bitoner, som ikke er så rare i den her sammenhæng. Et eller andet, som ikke gør ondt. Bali er da glimrende, ja, hvordan det end lyder. Og for de af os, der ikke forstår balinesisk, vil Søren Østergaard måske være sød at oversætte. Velkommen alle sammen. Velkommen her i Dansk Balinesisk Venskabsforening, hvor vi, det kan jeg da roligt sige, er så heldige at kunne præsentere dem for en af de helt store balinesiske digtere.
Nemlig den berømte børnebogs balisiske digter Hugo, Hugo, Huk. Hugo, Huk, Huk. Han havde klemt sin bog. Heldigvis ikke på Bali, men her. Så, værsgo. Ja, nu skal jeg. Halja. Halja. Ja, halja. Halja, halja. Halja, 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 halja. God aften alle sammen. Jeg er meget glad for at være her. Og nu vil jeg læse op af min bog. Mange små børn går hen ad vejen, da pludselig de hører. En stor hund, der gør i nabolaget. Wow, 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 wow. En smule. Jeg står her med ude filmens Hvem, Hvad, Hvor. Den klassiske Bjørn Rasmussens gamle udenlandske titler. Giv mig et sidetal mellem 11 og 320. 48. Side 48. Det har vi lige her. Ja, at være, er der en, der hedder Beach, polsk fra 1967. Dokumentarfilm om cirkus i vinterhi. Søren Hav, start den. En trøje fra Forising. Jeg tror, vi tager den udgave, der er versioneret på dansk. Papa! Mama! Vi har ikke mere kål! Ej, ikke mere kål! Ikke mere kål! Ikke mere gulerod! Ikke mere kartofler! Ikke mere selleri! Ikke mere nogen ting! Slut kaputt og væk! Slut kaputt og væk! Ja, ja, ja! Vi må sælge cirkus! Nå! Nej! Ikke så! Nej, vi sælger dig! Ja. Vi sælger dig! Nej! Vi sælger lille pige! Monica Porto Morto! Nej! Vi sælger mig! Vi sælger lille pige! Til hvem? Hvem skulle sælge lille Esmeralda? Esmeralda? Esmeralda! Sidste cirkus i Polen! Ja, du må redde vores cirkus! Jamen, jeg kunne danse på Line, vi ikke ligner ham mere!
Nej, vi har ingenting. Undskyld, men jeg afbryder, men jeg kommer fra Vesten. Det ved jeg, hvor jeg har dyt, bot, bot, biler, og jeg skal komme efter dig. Og vi har nylonstrømper, og vi har det hele. Men så er det, vi spørger, hvad mangler vi? Hvad mangler vi? Vi mangler simpelthen en lille pige med rottehaler eller flætninger. Hvad har I? Kan vi klare noget der? Ja. Nej, hun er jo perfekt. Hvad mand? Hold da kæft. Den er lige til at tage med hjem med færgen, du. Hallo, lille skat. Hvad hedder vi? Nå, det er ligegyldigt. Jeg forstår alligevel ikke polsk. Hold kæft. Hvor går det godt, det her? Ja. Godt. Hvad skal vi have for hende? Hvad skal vi have for hende? Hvad skal vi have for hende? Hvad taler I om? Ja, 10.000 zloty. 10.000 zloty. Ah, what a bonabom. Ved du, hvad jeg har? En dejlig kuglepind. Hvad siger vi så? Skal vi sige... Yeah. Nej! Kuglepind! Det er for lidt! Det er for lidt! Det er for lidt! Money job! Money job! Bedste mamma! Bedste mamma, money job! Bedste mamma, money job! Kan jeg få bedstemor med, hvis jeg har et stykke viskelæder? To kuglepind! Ja! Viskelæder! Viskelæder, kuglepind og viskelæder! Viskelæder, kuglepind! Ja, begge to! Kom så, piger! Se tænderne. Fine tænder. Ballet. Ja, de var godt nok ikke dårlige, men altså. Ja, gebis. Ja. Nej, ja, det er flot. Kan du sætte det på plads igen? Det var godt besøgt. Hvad kan du egentlig? Er det rigtigt, jeg har hørt, du kan den polske liter? Den sangen. Polsk sang? Ja, lad mig høre den, lille skat. Syng den for mig. Mikrofonski. Dobe do goli bolo po po, dobe do popolo po po, muri muri ha ha ha, muri muri ko ko ko, murste parko mala ha ha, muri muri ha ha ha. Og nå frem til en afslutning. Og vi er stadig videre med en ny sæd. Den første anemone. En forsædel. Den første anemone. Hvad har vi af poetiske gemytter? Ikke en skid. Søren Hav. Søren Hav starter den som den mindst poetiske af alle. Den første anemone. Den første anemone. Hacker du min telefon? Hacker. Hacker, ja. Hacker du min telefon, hedder sedlen. Ja, og den vil vi lave som musical. Niels, start den. Hacker du min telefon som musical? Og lad nu være med at synge hele tiden. Kun når der er en sang, der absolut ikke kan holdes inde. Når følelserne bliver for store. En sang, der vil ud. Hacker du min telefon? Hallo? Højst besøger mit elskab.
stikker noget under her. Klingeling. Hallo? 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 Hvem taler jeg med? Hallo? Han ringer til mit elskab her uden for min bolig. Hvem taler jeg med? Hallo? Hvem taler jeg med? Hvem taler jeg med? Hallo? Hallo? Jeg taler med Erik Andersen, og det er min telefon. Det er min elskab. Hvad er telefonnummeret? Ja, det er 39 17 75 12. 39 17 75 13. Det er i hvert fald det, jeg har ringet til. Hvem har ringet? Jeg har ringet. Nej. Hallo? Hallo? Nu må de holde op! Hallo, er det elskabet? Nej, nu må de holde op, det bliver vanvittigt! Det skal det ikke blive. Hallo? Der er nogen, der ringer til min telefon. I mit elskab. Nogen vil se, så tag dig for fanden og ring til dit selskab. Men ingen vil høre på mig. De siger, der er noget galt med dig. Der er en, der hacker min telefon. Ja, tak. Tak, Anne. En gang imellem bliver de jo som små drenge igen. Man mindes, hvad de kunne engang. Hvad står der? Og så var det, at jeg blev rigtig nervøs. Det er da en god tid. Og så var det, at jeg blev rigtig nervøs. Søren Østergaard, start den. Og her, hvor vi nærmer os slutningen på showet, vil jeg lægge forskellige genre ned over scenerne, så vi tager på en rundtur til de københavnske teatre. Og siger, hvad de spiller rundt omkring. Og så var det, at jeg blev rigtig nervøs. Vi starter den bare almindelig, Søren, så smider jeg nogle genre ind til jer. Det er almindeligt. Jeg starter alting almindeligt. Jeg er fandme så almindelig! Jeg er så satans almindelig! Jeg kan blive tosset over, så almindelig jeg er. Se, hvor almindelig jeg bruger eget af den almindelige lysekrone. Men nu skal det fandme også være slut! Jeg vil ikke være almindelig mere. Jeg vil være mig selv. Jeg vil være en, man siger, hvem er det, der går der? Han er ikke almindelig. Jo, han er. Nej, han er ej. Og jeg tror, det er et passende tidspunkt at smide den første genre ind på. På Folketeateret spiller de Holbergs Den Vælsindede. Lidt almindelig er man vel altid. Men, nej, man vil ikke være almindelig, det vil man ikke. Jo, man vil, du skal ikke snakke med dig selv. Det gør jeg helt, jo, jeg gør det, du gør det. Jeg er forvirret, der kommer hun der Magde Lund. Ja, men nej. Ja. Du er nok ikke almindelig, hva'? Mener du, hvad du sagde? Ja, det gør jeg da. Er det rigtigt, at Magde Lund? Ja, men nej, på den anden side, ja. Så synes jeg også, at du er lidt ualmindelig. Ja. Men du sagde jo også lige, at jeg ikke var almindelig. Det. Så det kunne også godt tyde på, at du også synes, jeg er lidt ualmindelig. Hvis du i hvert fald ikke synes, jeg er almindelig, nu er jeg almindelig. Jamen, hvor er du klog? Ja, jeg ved det. Jeg har også spillet med i Rasmus Montanus. Ja, det kan simpelthen gøre. Ja, du kan gøre en sten til en herne. Ja, du overdriver du, Magde Lund, men kunne man få en lille... asbestrude. Ja, det kunne man godt så lige i skabet. Ja, så kunne det være, man ikke var så almindelig, når man havde drukket den lille asbestrude. Jeg ved så gerne, at jeg er ualmindelig, men jeg er ualmindelig. Nej, hun, det er bare en almindelig, ja, så. Jeg kan se, der er møde, og jeg går lige ud. Nej, måske skulle jeg gå ind, men jeg skal man... Hvem står uden for døren og larmer? Ja, undskyld, der er gæster. Ja, må vælge, der er gæster. Ja, der er gæster, der gerne vil ind. Hvem? Og mens vi spændt venter på gæsterne, skifter vi til det russiske kulturcenter, hvor Emmas Dilemma spiller en kvindekult kabaret om unge kvinders underlivsproblemer og den slags. Hold kæft, så bliver jeg sgu nervøs. Jeg tror, jeg har det almindelige simpelthen. Ja. Jeg tror, det er den lokale gynækolog, der lige vil kigge forbi. Sådan. Det kan da godt være, det er hende. Så send hende dog ind, og lad os snakke om. Okay, vi synger gynækolog sammen. Skal vi ikke synge gynækolog sammen? Ja, det kan du så godt. Ja, kom. Jeg henter hende lige så.
Ja. Jo, jo, jeg ved, ja, jeg er lidt flad, jeg ved godt, jeg er lidt flad. Er du underlivsproblemer? Ja, ja. Problemer med underlivet? Ja, det rører helt herop. Ja, jeg kigger lige, og... Må jeg kigge med? Er du en mand? Nej, jeg er almindelig. Russisk brix. En russisk brix. Nå, det er jo en gynekolog brix. Ja, en russisk brix. Ja, så appelstængerne. Og vi skifter teater. På Husets Teater på Halmtorvet spiller de et østrigsk fækaliedrama. Folkemord eller min lever er meningsløs. Ja, lad os så se, hvad du har lavet. Så spændende er det altså heller ikke at sidde heroppe lige i øjeblikket. Så. Ja. Jotli. Så. Jeg blev nok chokeret, hva? Jeg kunne nemlig jotle. Ha, ha, ha. Drama. Ja, prøv at se her. Jeg vidste det. Prøv at se her. Nazisten gemmer sig ind i ham. Pas på! Hva? Hej. Gemmer sig ind i ham. Han har været den udenpå. Prøv at se her. Der er en dejlig lille fisse. Ja, tak. Vi har en hel pose. Vi har en hel pose fækalier. Vi skal have flere. Nu samler jeg dem alle sammen. Og rigeligt. Og så går jeg med det. Det er jo ikke Piratus, men og før scenen går helt i fækalier, går vi videre til Gladsaxe Teater, hvor de spiller Bella Vita. Et forvirret Fellini-agtigt stykke om gøjler med Anisette i hovedrollen og misbrugte professionelle skuespillere omkring hende. Det kan jeg simpelthen ikke holde ud at være med lige nu. Det er bare for dårligt. Det er at tage nogle sko på, for fanden. Jeg har da en form for sko på. Jeg gider ikke. Jeg synes, der var en god stemning. Jeg synes, publikum var fantastisk, og jeg synes egentlig også, at det var rigtig klogt. Præcis. Men altså, det var bare ikke sådan, ikke?